Welcome, everyone, to the age of seafaring. The great kingdom, Atlantis, is under the rule of Atlas, an honorable king. But the peace might be in danger. Jabador, the respected war leader, has his treacherous intentions. Hør på mig, og fluekonge, hør din usle tjeners bøn. Jeg har tjent dig trofast længe, og nu beder jeg om min løn. Skænk mig listighed og kundskab til at splitte riget ad. Fyld mit hjerte med din ondskab, fyld min hjerne med din had. Se, Atlantis er bevogtet, Atlas våger som en høg. Når jeg kommer hjem fra togtet, skal han fjernes, han må dø. Han er Gud for dem, og alt i landet kan han kalde sit. Giv mig styrke til at vælte ham og tage, hvad der er mit. Så nu beder jeg dig om magten, giv mig styrke, giv mig mod. Så vil jeg besejle pagten med alt varmen i mit blod. Aldrig mere skal jeg nyde kærlighedens søde vin. Kun en stemme vil jeg byde, fluekonge, det er din. Jabador's devotion to betrayer gods is unknown by the population of Atlantis. This includes our young hero. His thoughts lies beyond the horizon, inspired by tales of his deceased father. Sylvan, he spends his days dreaming. Sejler ud herfra og bliver små, væk i horisonten, man aldrig kan nå. Og Gud, det var mig, der skulle med. Jeg gav gerne alt blot jeg kunne tage afsted. Hvorfor tror jeg altid, alting sker alle andre steder end vi gør netop her. Vi er her. Tålmodigheden driver mig afsted. Jeg ved ikke, hvad der sker alle andre steder end vi er netop her. Men jeg mærker en kraft, som jeg altid har haft. Jeg må se, hvad der sker, se den verden som er. Though, after meeting a mysterious fair maiden, his wish of being elsewhere is promptly fulfilled. Sparks are flying, so why does she seem slightly reluctant? Giftes med Prince Atlas er min far. Din far? En prinsesse?
skændtes med min far. Stak af og mødte dig. De sorte skyer trækker sammen nu. De vrede guder viser deres trods. Så hvorfor skal vi mødes her i smug? Og hvorfor vil vor verden skille os? For når du viderekender mit bryst, så skælver jeg, for jeg kan mærke varmen fra din hår. Hvis denne dag kun var en drøm, en flygtig tankestrøm, så lad mig aldrig vågne op. Jabador returns to Atlantis after his successful journey. Pondering how to take the throne, he happens upon the secret romance between princess and peasant. And not just any peasant. Jabador knew Sylvan's father as a mighty soldier and reckons he could use Sylvan as a pawn. And he's ordered me to get them in trouble somehow. Når en mægtig sejr er sikker i hus, det er, så skal den fejres til sanseløs rus. Hæld kom sig ned til der ikke er mere. Dans du kan danse med kvinderne her. Kære Adelina, kom hjem med mig. Nu så jeg bare for dig. Tror du ikke, jeg accepterer dit nej? Kom og danse lidt og kigge med mig. Hey! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Skal I ikke danse? Hvad giver du så mig? Så nu er det vist slåsset. Næsten er det en gang i hver fantasi. Det giver mig lov til at kysse dig blidt. Tænk os ud i solen og se dig omkring. Alle folk er fulde og siger i fysik. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Prøv at gøre noget ved sagen. Bare tag det roligt, for jeg har en plan. Jørgen som hvad min store Atlas siger til dette her. Adelina saves Sylvan from execution, and Sylvan is instead thrown in prison.
Adalena forever by the will of the king. It doesn't take much convincing from Jabador to turn Sylvan's broken spirit into resentment for Atlas. Jabador unlocks his chains and gives the boy a knife. Der. Nu er hævnens time kommet. Kelvin, er det dig? Jeg er mere magten. Rør dig ikke, du bliver hvor du er. Dit liv er forbi. Jeg er søn af Kelvin. Tør jeg tro det? Du kendte min far. Også han er et barn, jeg har svigtet. Hvem slap dig fri? Hvem vil styrte Atlas, før jeg dør? Må du give mig et svar? Jarlene. Du må ikke lyve, min dreng. Vi har bragt skam nok over din far. Min far? Var det Jabador, der lukkede dig i denne fælde? Fælde måske, men jeg beder dig fortælle alt, hvad du ved om min far. Vil jeg vide, hvem han var? Kelvin var stærk. Han var landets bedste kriger. Fører for hele vor hær. Han passede på. Holdt sig fri af folks intriger. Og kun min mand stod ham nær. Men han ville have alt, stod bag din far. Da Kelvin faldt, der var han klar. Førte os frem til sejren. Fjenderne dræbte din far, sagde han. Men i ryggen der fandt jeg en sår. Dybest set vidste jeg, morderen var Jabador. Atlas, jeg ser, at dit liv er i fare. Så lad mig forsvare dig nu. Stand, Jabador. Han er gensygt. Jeg ved, hvad du er. I så fald. Nej! Du holdt ikke aftalen, Sylvan. Du fejlede, og prisen bliver høj. Grib kolmorderen! Stop dig! Den du elsker har dræbt din far. Sylvans skønne ord var tomme. Han var blot til en ung rebel. Brugte dig, så han kunne komme til at slå din far ihjel. Nej, det må du ikke sige. Han er den, jeg elsker dør. Men min Sylvan. Hør min pige, Sylvan var her lige før. Nej, han sidder i Poseidon baghven. Sylvan kan ikke dræbe min far. Adalena, du er blind af sorgen. Han var netop stukket af derfra. Vagter, før vores stakkels prinsesse til sit kammer. Jabador, jeg sagde det, der kommer ikke knægt, og han spiller rollen helt perfekt. Du har ret, Sansan. Hvad ved hende skal hun også bare forsvinde? Nej, hvad hende laver. Hun vil snart lære at sætte pris på sin nye herre. Men nu gælder det Sylvan, han er bange. Jeg tror, at vores lille ven er løbet hjem til sin mor. Find nu Sylvan, Fang Sylvan, han skal straffes. Han har stået af Døden skal han nu lide selv.
Silvan, Frank Silvan, han skal stoppes. Han har slået Atlas ihjel. Døden skal han nu lide selv. Mor, jeg så ham dræbe Atlas. Hvad mener du? Til Atlas dog, vi ud og løb han ned det. Skulle have vækket mig, men jeg fortrød det. Hvad er det, der sker? Hvis du får fuldt, må vi gemme dig her. Mor, jeg ved, går og leder. Vi vil søge her, følge andre steder. Jeg mistede din far. Jeg vil ikke miste det sidste, jeg har. Nej, skud dig i krypten, den kender kun jeg. Du var mig nok, men de får aldrig dig. Men mor, Når de er væk, kan du løbe din vej. på Miranda, prinsesse, frøken Miranda. Det siger Silvan dræbte min far, og kun du kan bestride det. Ikke så glem, jeg nægter. Ja eller nej, du må vide det. Jo, han gjorde det. Er du sikker på? Jeg ved ingenting, prinsesse, jeg må gå. Skal jeg følge hans vilje, eller må jeg stå frem? Jeg har ingen familie og ikke noget hjem. Jeg lever af mens barmhjertighed. Kan ikke spekulere på retfærdighed. Det er min skæbne. Men nu Silvan, Frank Silvan, han skal stoppes. Han har slået Atlas ihjel. Døden skal han nu lide selv. Nå, min ven, fører knækken frem. Han er ikke Lad nu her. være, du kan sige det nu eller senere. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Han er flygtet nordpå. Og den håber du, jeg tror på. Men hvis vi nu tager dig med nu, så får vi ham nok. Ikke sandt? Aldrig op på ham. Jeg fik Kelvin. Aldrig op på Han levede som ham. en løve, og han døde som et lam afsted. Nu får du ham. Kun et spørgsmål om tid. Jeg over mit liv. Jeg tager det her ordnes. Jeg ser på øjne. Slutter, han er færdig. Aldrig. Færdig. Aldrig. Færdig, færdig. Hans tid er forbi. Silvan is on the run, and the death of Atlas brings dark changes. Jabador's claim to the throne is secure, and with his influence, the people now worships his dark god. He even takes advantage of Adalina's grief to seduce the vulnerable princess. Now I can't share the whole story, what might happen in the final confrontation. The fate of Atlantis depends on one single outcome. Tensions are high, and they all feel it. Men dog, hvad er det, jeg ser? Har den billige tysk gemt sig her? Atlas er død, vis respekt for hans datter. Der er vist noget, du slet ikke fatter, slaveri. Våg ikke at sige et ord. Din egen søn, han er jaget for mor. Han er uskyldig, og jeg er beviset. Morderen er manden, vi alle har priset. Det sagde Silvan, før han stak af. Hvem vil tro jer? Du farer i dit spil er forbi. Du er skyldig i højt forræderi. Se din ven, hun er hungrig og køn. Klart at hun forfører din søn. Se mig, prinsesse, du er virkelig hende. Tro mig, jeg havde slet ikke i sinde at skære ham. Forstår jeg? Jeg elsker ham. Stop med det pjat!
fortæl os, hvor du har sovet i nat. Nej, hun behøver slet ikke forklare. Du løgner jo lige i Jabadon snart. Jeg hader dig. Du kunne jo lide det. Hvis ikke det var for dine narreskier, så var det for mig, han er fin. Men jeg vil gøre dig fra en jente vejer, og jeg fortsætter rig. Det kunne have holdt mod tårer, havde hævet og gamler. Det ville bort, kende din fjende godt. Når man er under sådan et bitter fjende, er du har det normalt. Bebrænde dig, når jeg til nogensinde, for jeg elsker dig. Jeg elsker nu, Jabadon. Du sagde, du aldrig kunne elske mere. Den feber, jeg altid har frygtet, hæver min sjæl, gør dig så blind. Men når silden kommer tilbage, lad ham komme tilbage. Når morgenhimlen rødes, er regnskabet stille inde. Skæbnen vil, at de to må mødes, og den bedste mand vil vinde. Ja, den bedste mand vil vinde. Thank you very much. I just wanted to say we are so happy that you are here. We are very happy to be here ourselves. It has been something we've been working on since the very beginning of the semester, and then more people has flown in and made it even better. And it's been very exciting, very difficult as well. Even though it's feels kind of short right now when you stand behind the stage, I would like for it to. Yeah.